Så O-Town, nu skal I spidse ører, fordi den 12. marts, der kommer vi nemlig forbi jer, og vi glæder os helt vildt. Vi skal nemlig derhen med vores helt nye gameshow, Os mod jer. Hvor at vi skal battle mod jer på scenen og se, hvem det er egentlig os, der er de sejeste. Det er jo selvfølgelig os. Ja, selvfølgelig os. Men vi mangler selvfølgelig en vigtig ting til det. Vi mangler selvfølgelig jer derude. Vi skal selvfølgelig have jer forbi med. Så hvis I kigger i toppen eller bunden af videoen, jamen, så vil I finde billetsalgslinket. Og så håber vi selvfølgelig, at vi kommer til at se jer derude i 2023. Ses.